Og velkommen til nyhederne om de kendte og de unge. Ja, og i dag skal vi have en til gæst på. Og ved du hvad? I får lov til at se ham. Men ved du hvad? I skal bare vide, det bliver en sjov udsendelse. Og det her, det bliver meget mærkeligt. Men her kommer en gæst, som I får lov at se. Woo! Ja, klap lige. Ja, godt. Det her, det er min gæst. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Nå, ja, jeg hedder Susanne. Ja, og hvad hedder, du har sagt, at du havde dig selv. Ja, altså det var lige efter, jeg blev kærester med Sara for X-Factor. Jeg har stillet mig slå op. Nå, men har I ikke et godt forhold? Nej, hun er lidt for meget med musik. Jeg hader musik, det er bare det værste. Altså, jeg kan bedre lide Paradise Hotel. Ja. Jamen, jeg synes ikke rigtigt, du hader dig selv. Jeg synes nu bare mere, at du er ret sur og sådan. Jeg synes bare, jeg er grim. Ja, skal du måske... Jeg gør det, som jeg vil. Måske skal du lægge en solbrændt her, skal du blive pænere. Det har jeg faktisk ikke tænkt over. God pige. Ved du hvad, de solbrænde kunne faktisk godt have gået i stykker. Nå ja. Det var også... Jeg må hellere lige hente dem. Ja. Og så læg den pænt her, så den solbrænde ikke går i stykker, ikke også? Fordi det ser ud til... Det er allerede gået i stykker. Ja. Men ja, har du noget at sige, sådan, hvad du synes om dig selv? Ja, jeg er grim. Mere end grim. Dum. Mere end dum. Okay. Idiotisk. Sig alle de ting, du synes, det er. Sara for X-Factor. Synes du er Sara for X-Factor? Nej, det er min kæreste. Ja. Ja. Det her bliver en meget lang samtale. Jamen, sig noget idiotisk ved dig. Sig hvad du synes, du er. Sig, du synes, du er dum, irriterende, idiotisk. Det sagde jeg ikke. Nej, det kan godt være, du ikke sagde, men sig, hvad du synes, du er. Dum. Og hvad mere? Det er lige... Ja. Hvad? Ved du hvad? Jeg tror snart, vi bliver færdige med den her samtale, fordi jeg gider snart ikke mere med den der jumpe. Okay. Ja, ved du hvad? Vi har nogle spørgsmål til dig. Og har du det? Ja, det har jeg. Nej, det er første gang, jeg får spørgsmål. Nå, er det ikke? Nå, er det det? Ja. Altså lige siden første klasse, ikke? Okay. Jeg sprang alle de andre klasser over. Og kom på en psykisk syg skole. Det kan måske også være dig, der var syg. Ja, vi havde jo nogle spørgsmål til dig. Og hvad nu det hedder, hvilken klasse går du egentlig i? Hvad? Hvilken klasse går du i? 3. Og hvor gammel er du? 15, hvad tror du ellers? Det der går plejer at gå i 3. Ja, men sådan er det overhovedet ikke på psykisk syg skole. Hvad hedder din skole? Miami skole. Miami skole. Sådan om, jeg har aldrig hørt den før. Nej, men ja. Der er også lige noget i Køge. Jeg bor ikke i Køge. Men Gør du ikke? Nej. Det her, det er i Køge. Ja. Det, ved du hvad, søde? Det her, det er Køge, og vi har... Jeg er ikke sød. Okay. Men ved du hvad, det her er stadig købt, så vi kan lave interview her. Det betyder... Hvad er interview? Det er, hvor når vi filmer noget, så sender vi live. Filmer vi det? Ja, så... Jeg tror, jeg smutter. Og slet lige videoen. Ja, det var en meget mærkelig gæst. Hun var lidt bæs i hovedet. Men ved du hvad, I kan se næste gang. Og måske skal vi bare snakke sammen. Og så kan I sende nogle spørgsmål til mig. Så kan vi svare på dem, i stedet for alt de der mærkelige gæster. Så vi ses næste gang. Hej hej!